imponerende, så kan du fortælle, at på det der billede var jeg 17 år, jeg havde en kjole på, der havde kostet 16 kroner. Det er svært at forstå, at man kan huske sådan noget. Men det var selvfølgelig også det meste af en månedsløn, der var brugt der. Men så er der nogle andre ting, man bedre kan forstå, du kan huske. For eksempel, da du skulle føde mig. Det er jo så heller ikke så længe siden. Og tig stille, Henning. Og det var en ufattelig vigtig dag. Den vigtigste i mit liv i hvert fald. Du havde vejr, og så spurgte du far, om han ikke kunne lægge rent sengelinned på, før jordmoren kom. Der skulle jo være ordentligt som altid. Og hvad svarede far så med sin sans for situationen? Kan du ikke selv gøre det? Og jernladien tog over, som altid. Ja, far var god nok. Han havde bare et vanskeligt sind, som du altid har forklaret det. Men der var ingen tvivl om, at de på et meget dybt plan holdt meget af hinanden. Men til hverdagsritualerne var der også godnathistorie, fadervor og godnatsang. I hvert fald indtil vi selv kunne læse. Vi voksede op med Politikens, børnesangbog, højskolesangbogen, salmebogen og primosangbogen. Hvis I ikke kender den sidste, så er det den, der er fuld af flower power-sange, protestsange og drikkeviser. Det var så ikke lige dig, mor, der lærte os de sange, men Jette, skolen, radioen og fjernsynet. Men du synger hver dag og har altid sunget hver dag. Det har været dejligt, mor. Tak for alle de sange, du gav. Det sidste, jeg vil sige lidt om, er alle historierne, som du digtede undervejs, når du digtede videre på andres livshistorier, og om personerne så var fra egnen, avisen eller fjernsynet. Det første, jeg husker, er fra førskoletiden. En gang Lone, du og jeg var med far i Aarhus, hvor han var ude at sælge muld. Men mens vi, selvfølgelig, ventede på ham, så kom der en kvinde gående forbi, og du sagde, se, hun bevæger munden. Hun går og snakker med sig selv. Hun er nok alt for få at snakke med. Og så blev situationer fortolket på, og livshistorier blev digtet videre på, hvilket de absolut ikke behøvede blive ringere af. Historierne viste vejen til overvejelserne om de værdier, mennesker kan vægte i livet, og fortolkningerne fortalte om netop dine holdninger. Historierne blev holdt i et sprog, der var helt unikt, og det var ikke altid nemt at forene dit sprog og sproget i skolen. Det var svært, når man i en historie, for at undgå de røde streger, og samt ville skrive, at pigen havde tabt træ af gurkestykker på sine nøjbukser, så de blev noget ro, og det hele man få nu. Det var skolens sprog, der vandt. Derfor tænker jeg også meget på dig, hver gang jeg hører eller synger Julies sprog af Benny Holst. Og der vil jeg gerne have, I alle hjælper mig med at synge for mor om lidt. Tak for dine historier, dine sange, dit sprog. Det satte fantasien i gang, udviklede indlevelsesevnen og prægede mit sinds overvejelser om livet. Og mor, tak for din kærlighed til Lea, til Ida, til Lars og til mig. Tak for at have med.